Så politiets efterretningstjeneste har været her rundt hernede, de har været på Café Vanilla, og de har været rundt i området for at få oplysning om, hvad der skete omkring forskellige personer, som har været på Café Vanilla. For det første, så skal regeringsgrundlaget, det skal ligesom konfirmeres. Samtidig er det også grobunden for de danske individualister, dem der skal lave målene. Hvem var det, der i det hele taget har været, kan man sige, Venstres hadeobjekt nummer et? Det kunne være en af betingelserne. Ja, i meget lang tid havde været på meget stærk medicin. Han er som en sukkerknald. Han er hård på ydersiden, men hvis du lægger ham i varmt vand, så bliver han opløst. Hvorfor er det her ikke en blåstempling af narkomisbrug? Husk, at det er ingen skam at gå efter sejren. Det er værre at løbe fra et nederlag. Nej, en høretyv. Goddag, klump. Hvad bringer jeg herud på disse kanter?